Danske soldater på Absalon på piratjagt. Igen. Båden her, med 7 somalier ombord, har fået motorstop og har brug for hjælp. Men danskerne tager ingen chancer. Somalierne er iført grønne uniformer. Mange pirater er tidligere blevet taget i samme type uniform. To gummibåde bliver sendt afsted fra Absalon. Så skal vi indsamle biometriske data, det vil sige fingeraftryk, billede, materiale, højst sandsynligt muligvis beslaglægge deres våben, hvis vi får ordre til det, og sikre, at de ikke kan udføre pirataktivitet, hvis det er det, de er ude på. Somalierne får besked på at række hænderne op, og 2 danske frømænd hopper ombord. De undersøger båden og finder 4 panserværnsraketter og flere AK-47-rifler, som bliver beslaglagt. Somalierne fortæller, at de er drevet rundt på havet i 8 dage. De sidste 3 dage har de hverken fået mad eller drikke. Våbenfundet gør, at danskerne kan konstatere, at de er pirater, men de kan ikke efterlade dem på åbent hav og risikere, at de dør af tørst. Danskerne giver dem mad og vand, og piraterne bliver evakueret til soldaternes gummibåd. Danskerne beslutter sig for at tilintetgøre den tomme båd. Med Absalons tunge maskingevær sænkes den lille båd. Netop nu befinder piraterne sig stadig i danskernes gummibåd og sejler ved siden af Absalon på vej mod Yemen, hvor planen er, at den yemenitiske kystvagt skal tage imod de skibbrudne somalier.